Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver endnu en vlog selvfølgelig. I dag der er det lørdag, og jeg er lige stået op for et kvarter siden eller sådan noget. Klokken er 9:45, og jeg skal have lavet negle her klokken 10:30, så jeg vil bare lige hurtigt lave mig en kop kaffe og tage med on the go. Jeg skal ind til Nana Center og have lavet negle, og det er faktisk været noget tid, siden jeg har været derinde, fordi jeg kan kun komme til ens weekendstid nu på grund af work. Så det trænger, eller jeg har været et andet sted i mellemtiden, men der er lige en, der er flækket, og ja, jeg har brug for at få lidt efterårsnegl. Og så jeg, at Mathilde Burgaard, hun postede de smukkeste negl i går, hun lige havde fået lavet, som var sådan en rigtig efterårsgrøn, og så også med det her Haley Chrome. Og så tænker jeg faktisk at give en lille sådan opdateret lejlighedstur efter, for der skete virkelig meget, siden jeg vloggede sidst. I har nok set det, hvis I følger med på Insta, fordi der poster sådan lidt ofte. Det bliver altså lige senere, fordi at nu skal jeg have lavet negle, og så kommer jeg hjem, og så skal jeg faktisk stige afsted, hvor min søster, min kæreste og min to niece bor, og der skal jeg hen sammen med Franne, fordi Franne har søst ikke mødt Merle endnu, min yngste niece. Men lad os lave en kaffe. Okay, so what you gonna wanna do? Jeg har lavet et double espresso shot her, og så har jeg købt this one, Moonin Apple Pie Syrup. Den smager sådan frisk, men også sådan lidt af kanel, lidt af jul og lidt af efterår. Og jeg har købt den i Heller på Espresso House i Plantorama i Hørsholm. Jeg ved jo sikkert, om den har det. Jeg tænker, de har det i alle. Og den smager virkelig meget, så man behøver faktisk ikke særlig meget af den her. Og jeg rører rundt. Is. Og lidt mælk. Er der en iced latte? How cute. So we're ready to go. Jeg tager lige elevatoren ned, så kan I få et lille outfit check. Oh. Som sagt, så er det jo blevet sådan vaskægt efterår nu, synes jeg, sådan der stadig sådan godt vejr. Men det er perfekt efterårsvejr i min smag. Kæmpe sweaters. Ox. At jeg har lige købt nye hørebøffer, og jeg har kun prøvet dem indenfor, så nu er det første gang, de skal prøve udenfor. Dem har fået el, de koster 500 kr. I el igen, og det er faktisk okay billigt, og de er virkelig gode. Perfekt, så tager jeg noget musik i ørerne og en kaffe i hånden, og så går jeg ned til metroen. Let's go. Jeg er kommet frem til Nana, og så ved jeg ikke, om jeg skal have grønne eller beige med det der. Jeg føler, at jeg er nødt til at tage grønne, fordi beige det er det sikre, og det er det, jeg altid går med. Lad os prøve noget nyt. Jeg er blevet færdig med Nana, og jeg fik de her grønne negle, og jeg synes, de er så flotte. Grønne med glaze. Men nu er jeg kommet ned til metroen, og kom hjem, og så mødes med Franne og komme hjem til min søster. Jeg kom hjem, og jeg gik fucking hurtigt, fordi det begyndte at regne, og jeg skal faktisk direkte afsted igen. Jeg skal lige have et eller andet at spise. Jeg er ret sulten. Måske der er lyst til at sidde med at komme hjem i nat. Rugbrød med laksepaté. Hvis I ikke har smagt den her laksepaté, smagen, den smager så godt. There she comes. Hallo. Hallo. Jeg vlogger. Hallo. Jeg har ikke noget gavepapir. Det passer ikke, så skal du ikke give den. Skal du Nej, se? Det skulle da lige meget. Ja, jeg det skal se. Det er synd, også fordi det var halvdelen af gaven at pakke det op. Den her har jeg købt til Mili. Så sød. Det er bare lige fordi, at vi kan ikke komme med en gave til jeg kommer et af børnene. Nej, jeg kommer også altid med til Mili. Ja, ja. Oh. Det er en lille rygsæk, der er lidt flad. Så er der Merle på. Og det cuteste er, at hun købte den til i sommerferien i Italien. Ja. Yeah. Cute. Cute. Jeg glæder mig så meget. Jeg så lige der story. Ej, flot er nejen. Lækker. Ej, også den her. Den kender du godt. Gør jeg? Den har jeg haft i 3 år. Nå. Eller 2 år. Den ser virkelig lækker ud. Det ligner næsten jæsen. Det er About You, Kendall Jenner, og den er udsolgt. Hvilket er trist. Den er ikke sød. Så sød. Jeg vil bare rundt. Er du også i ball? Mm. Har du set, jeg har okse på? Det er ægte. Nu er det cute. Nu er det nu. Så er vi kommet fra. Cute. Der er lige en pizza. Franne har lige været en house tour, og pigerne de sover. Merle sover derovre, og Millie sover i sin barnevogn. Sin barnevogn udenfor. Jeg føler, hun er blevet for stor pige til at sove barnevogn. Hun er ægte en stor pige nu. 2 år, og hun er lige blevet i søndags. Og nu skal vi bare hygge indtil pigerne vågner, så skal vi lege. Se, hvem der er vågnet. Det er by på YouTube. Ja. Er det det? Har hun aldrig været på min? Ej, så er det Merle. Merle, kan du sige hej? Må se, hvor spændende du er. Ja. Vi får en a cup of coffee. Mummi. Se, hvem der er vågnet. Ej, det bliver anet rigtig lavet. Emilie vågnet. Og har vi været oppe at lege? Mm? Kan du fortælle, hvad vi har leget? Har vi leget læge?
Og vi har lavet butik. Og hvad er det, vi har spist? Ja, chippeliver. Nu vil jeg ikke. Vi har spist chokolade. Vil du gerne have sådan en chokolade? Ja. Nå. Klokken den er blevet 4:10. Og vi har bare siddet og ovenpå og lavet med Millie. Nej, det har vi. Det har vi faktisk at spise chippeliver. Er det en god sådan? Altså, det synes jeg. Det synes jeg. Det er en god. Det er en god. Undulat. Nu går vi en tur. Skal vi ud og gå en tur? Har I set Millie, der kommer ind med fede sko på? Hun har lige fået sin Adidas Superstar på. Med velcro. Lille Merle, der er pakket godt ind. Er du derinde? Hej. Fran og jeg, vi har bestemt os for at være sådan splurge. Og tage på restaurant. Så her er vi. Jeg ved ikke, om I kender den. Den er ret god. Vi har fået mad. Jeg skal have cheeseburger nu. Franna skal have spicy chicken nuggets. Time to be real. Og vi har et lille view. Vi er i solrød motorvejsstop. Så cute. Hallo. Vi kommer hjem til Franna. Og på vej hjem kørte vi lige forbi Lidl. Og købte lidt snacks. First købte vi lidt blandt selv slik. Skal du også have en af dem her nu? Ja. Jeg købte en skyr. Er nogen, der spurgte? Så vi købte dem her, som vi skal spise nu. Jeg har aldrig smagt dem, men alle, jeg føler, alle snakker om dem. I need to know what's the hype, what the hype is all about. Jeg har købt den her, den er ny. En mousse. En mousse. Vanille? Ja, jeg troede faktisk, det var citron. Jeg tænkte, altså, jeg tror aldrig, jeg har smagt Fanta Lemon, har det? Den er faktisk okay for, at jeg ikke kan lide sodavand. Det var ikke særlig god. Vil I have slik op i en skål? Ja, vil ikke. Sådan en her, som vi kan sådan blande lidt i Mums. Okay, og nu skal vi ind og se Vild med Dans. Jeg skal have saftevand. Vil du have det? Du er et nyt menneske. Saft? Jamen sådan saft og sodavand. Den her, den smager af slush ice fra Netto. Den er virkelig god. Okay, jeg vil gerne lige sige noget hurtigt. Jeg er begyndt at prøve at blive bedre til TikTok. Så hvis I vil følge med derinde, så hedder jeg Katrine Fisker. Jeg har lige postet den her lige as we speak. Morning. Okay, nu skal vi ligge her og se Crazy with Dance. Det er en tidligere til starts. Nej, du skal ikke se baglysten. Nå, stor baglyst, kagedysten, whatever. Du skal kagedysten. Det er blevet søndag, og vi har bare lige haft en virkelig sådan slow morgen. Klokken er 1:30, så det er jo ikke engang morgen længere overhovedet. Og nu har jeg sat mig ind på gæsteværelse/kontor. Men der står sådan en stige og sådan ting, fordi at det er ikke helt færdigt herinde. En af de ting, som jeg gerne har vil have herinde, det er nemlig sådan noget, sådan en billedvæg på en måde, som der også fungerer som kalender og organisering af tid, vores tid og sådan noget, og planer. Og så derfor har jeg indgået et samarbejde med Desinio, som jeg har gjort alle de steder, jeg har boet, føler jeg. Vi har Desinio og alle på min gamle værelse, i min forældres sommerhus, gamle lejlighed og selvfølgelig også i en ny lejlighed. Så jeg vil vise de ting, jeg har bestilt hjem. Jeg tænker, at jeg skal hænge heroppe. Jeg ved stadig ikke, hvordan det skal hænge, fordi jeg ved, at den ene er kommet til at bestille hjem er lidt for stor, så det bliver lidt spændende at se. Men i hvert fald, så har jeg selvfølgelig skaffet en rabatkode til jer, som der gælder i en uge. Den gælder fra i dag og indtil og med den 18. oktober. Og det er altså koden Fisker, som der står lige her, og den giver hele 45% på alle plakater. Og så giver den altså også 10% på rammer. Det eneste, den ikke gælder på, det er personlige billeder, og så det er lærreder. Jeg har godt nok lige bestilt nogle lærreder hjem, men dem kan I selvfølgelig stadig bestille hjem. Min rabatkode virker bare kun på rammer og plakater. Start lige med de der lærreder, jeg har. De ser sådan her ud, og de kommer nemlig med rammer på. De er ikke helt ens, men det er sådan samme print. Men de her to lærreder, jeg synes, der er virkelig smukke, som ikke er så organiseringsagtige, men mere bare for sådan pynten, for jeg tænkte, det kunne være ret sødt at sådan blande det. En kæmpe ramme. De har fået den flotteste
farve træramme, synes jeg. Det er det her sådan mørke træ, hvilket jeg jo elsker. Og den plakat, jeg havde tænkt skulle være der i, det synes jeg er genialt. Det er lige noget for mig. Jeg elsker sådan at organisere en tid og skrive det ned 1000 forskellige steder. Denne her, og den er kæmpestor, og det er måske på en måde ret nok, fordi jeg altid tænker, at det Peter og jeg kan skrive vores planer i. Den er kæmpe. This one, som er en weekly plan. Det er selvfølgelig i papir, det er en plakat, men det man så gør, det er, at man putter den ind i den der ramme. Så har de ind på det sådan nye også sådan nogle tusser. Plan, write, create. Og så skriver du bare ud på det der glas. Putter den ind i rammen, skriver ud på glasset, og så kan du tage det af. Og så skriver jeg start forfra næste uge. Det synes jeg er genialt. En lidt mindre ramme. Også en kalender. Det er bare en månedskalender. Sådan her ud. Så det er for hver måned, så der sådan lidt flere rum. Så har jeg fået den pakket ud og puttet i rammer. Og den væg, som jeg tænker, den skal op på, det er den her væg lige her. Så jeg tænker, at store bliver midtpunktet af det. Og så skal jeg lige se, hvad der kunne være flot. Ja. Det er så cute. Vi skal lige have den her tilbage. Okay, jeg rydder lige lidt op. Jeg har fået hængt alle billederne op, og jeg endte med bare at stille den der månedskalender ved siden af, fordi det synes jeg egentlig er ret rart, så kan man bare lige hurtigt tage med i stuen eller whatever og skrive ned. Ja, det her det er the final result. Som sagt, så gælder min kode fisker i en uge, den gælder ind til og med den 18. oktober, og den giver altså 45% på alle plakater, 10% på rammer, og så gælder den desværre ikke på lærrede og personlige billeder. Alt andet, jeg skal også nok linke ned i beskrivelsen. Nu vil jeg komme videre med min dag. Vi tænker, at vi skal have sådan en rigtig efterårssøndag hyggedag, så kom med. En anden ting, som jeg faktisk ikke har vist jer på YouTube, kun på Instagram, det er vores nye køkkenø, som vi fik i sidste weekend, som min far har bygget, og Peter og jeg har designet. Vi har filmet faktisk, jeg tror det var sidste vlog, hvor jeg filmede, at vi tegnede den, og så gik det seriøst 5 dage, og så havde min far bygget den og stillet den op, og den er så smuk. Det seriøst prænger i vores køkken. Det har sådan gjort det til et rum herovre, og så har vi opbevaring i de her to skabe. Og så det her, det er bare sådan et fake skab, fordi måden, der er sindssygt mange, der spurgte, hvordan han har gjort det. Men det er 3 køkkenskab, som han så har skåret til, så det blev den størrelse, vi gerne vil have. Og så har han sat de her lameller på, som er præcis de samme, som vi har der og i gangen. Og så det sidste køkkenskab, det har han bare vendt om. Det er derfor, lågen ikke virker om på den anden side. Og så er der sådan hylder her, og så har han lagt en bordplade ovenpå. Så det er sådan, han har gjort det. Jeg tror, det lyder nemmere, end det er. Men han er også very dygtig. Og hvad skal vi nu? Ud og samle æbler. Plukæbler. Plukæbler. Hvis der er noget, jeg elsker, så er det efterår. Og jeg føler, at tage ud til sådan en æbleplantage, det er så efterårsagtigt, og der er sådan det perfekte efterårsvejr i dag. Så nu kører vi til et eller andet slot i Vedbæk, hvor der er æblemarker. Slot efter en lille detour. GPS'en var dum. Ja, GPS'en var dum. Hvad ja. Der skulle have taget 18 minutter? Blev til 35. Ja, i hvert fald. Nu er vi fremme, og det er det vigtigste. Så nu skal vi plukke lidt æbler. Vi har fundet gode æbler, og så har vi taget et lille net med til at samle. 24 kroner per kilo. Det er faktisk okay. Jeg har ingen anelse om, hvor mange æbler et kilo er. Se det her. Der hænger lige der i solen. Det er et perfekt æble. Oh, wow. Jeg mener, jeg læste, at man godt må smage dem. Så nu skal jeg lave lige en taste. Jeg har plukket det her. Hvor er du? Vil du ikke smage? Jamen, jeg er sikker på, at vi bare kan stå og spise æblen. Det smager godt. Men det gør. Prøv lige at smage dem her, der er helt mørke. Peter tror ikke, man må bare smise lidt. Man må altså godt. Hvor man bare lige kan smage. Man må se, der ligger der. Man skal lige smage, inden man tager flere kilo. Nu smager den her. Sådan her. Surt. Det er dem, vi har derhjemme i haven. Det er dem, der smager lidt efterår, synes jeg. De smager efterår, ikke? Det er sådan lidt tørre. Ja. Ja. De er lidt sour.
Vi endte med at samle 2,6 kilo æbler. Og så har vi lige købt en æblemost. Taste test. Lad os lave en lille taste test. Peter har med brus, jeg har almindelig. Smager efterår. Ja. Hold op. Den er sød. Ja. Men delicious. Peter spurgte lige, om jeg egentlig nogensinde har set hestevedløb, og det har jeg ikke, og det har Peter heller ikke. Så vi googlede bare lige, om der egentlig var noget i dag, og det er der så i Charlottenlund. Så nu er vi på vej til Charlottenlund for at se sidste runde, fordi det startede klokken kvart i et, og klokken den er kvart i fire. Men sidste runde starter her 16:15 eller et eller andet var det. Så nu skal vi til hestevedløb i Charlottenlund. Det tager en nørde. Vi er på vej til dig. Vi er kommet frem, og der er næsten ingen mennesker. De sidder alle sammen indenfor. Ja, de sidder og spiser, og vi har bettet, eller hvad hedder det? Ja, 100 kroner på hest nummer 2. Der hedder Gucci. Gucci Cat. Gucci Cat. Så lad os se, om vi vinder. De er lige startet, og den vi... Der er alligevel 15 eller sådan noget. Lige den her hest, vi har valgt. Nu er den diskvalificeret efter 100 kroner. Ja, det er ikke. Vi kan ikke 100 kroner. Det var ikke så smart. Ej, det er det, vi skulle have taget. Klokken er faktisk blevet mange. Jeg har bare lige været lidt træt, efter vi kom hjem. Så vi har bare samlet af og set bagdysten og spist pizza. Og tænkte jeg, at jeg vil prøve at lave noget med de æbler, som jeg plukkede i dag. For jeg nemlig ser på TikTok vildt mange, der laver sådan nogle apple donuts til tiden. Hvor man bare tager æbler, og så... Gud... Jeg havde lige i hovedet, da jeg købte tarte, der er en ting, jeg skulle lave apple pie. Nej, det havde jeg egentlig også. Ja. Men æbler, man skal ud, lave et hul i midten, og så tage sådan en tarte der rundt om. Og så skal der også møde kanel, sukker og ja, det er faktisk bare det, der skal på. Så det vil jeg lave nu. Jeg har fået skåret dem ud. Jeg har faktisk aldrig vidst, at de er sådan flotte stjerneformer inde i. Jeg har lige taget 2 æbler, for jeg tænkte ikke, at vi behøver bage så mange. Der bliver bare lige sådan her. Og så skal man bare lige have et eller andet der rundt. Jeg har bare lige den her fra hvidløgspresseren. Tænker jeg måske godt, man kan bruge og sådan presse ned. Jeg har fået tærtedejen rundt om. Det var virkelig svært, så de er sindssygt gerne på den anden side, fordi at den der tærtedej knækket. Så jeg har prøvet at få det rundt om, og så har jeg drysset lidt kanelsukker over, og så skal de bare i ovnen, og så er de done. Så er de blevet færdige, og de ender faktisk med at blive ret cute i forhold til, hvad jeg lige troede, for det var lidt svært. Vi vender lige lidt med at taste test, fordi jeg er brandvarm. Resten af æblerne har jeg puttet i det her fad. Sådan her. Så cute. Og den her lampe har jeg faktisk heller ikke vist jer. Den har vi også fået op, som er sådan min drømmelampe. Og så Peters ven har lige sat en dæmper på den her, så vi kan skrue op og ned for lyset. I kan lige prøve at se. Sådan der. Og helt ned. So cute. Men nu er klokken altså også 9:20, og jeg skal redigere den her video. Så jeg vil skynde mig at få den afsluttet. Hvis I sidder med hertil, så gå ned og skriv æbler. Så håber jeg, at I kan lide den video, og jeg har det rigtig godt. Og så ses vi bare i min næste video.